hund, der lå i sofaen i dag. Er den ikke fræk? Jo, sådan noget gør min altså ikke. Den leger med børnebørnene, sådan så den har brugt al sin energi. Jamen, jeg tror også bare, det er fordi, at det er en han. Ikke? Og den er kastreret, så den er stadigvæk helt vild. Min, det er også en hanhund. Den er i løbetid lige nu, så den er også helt op at køre. Hvad hed din hund nu? Futte? Futte? Ja. Har du børn, Gert? Hvad er det nu, de hed, dine børn? Sofie, Anna, Christine og Bent. Okay. Nå, jamen min mand han er jo død, så Det gør mig meget ondt. ja, det Jeg går ved, godt. hvordan I elsker hver dag. Han var gammel, så det var godt. Ja. Han har det godt. Det var da ærgerligt. Ja. Ej, min lille søster, ikke? Har jeg fortalt om, hun er jo lige blevet lesbisk. Nej, Ej, det har sådan det noget, det synes jeg ikke om. Ej, Det come synes jeg on. Altså, Hvorfor ikke, Gert? ja, Jeg synes bare ikke, det passer. hvorfor? Hvorfor? Altså, der er jo så mange ting, der ikke passer nu. Man kan få lavet alt muligt. Hvorfor kan man så ikke også det? Ja, man kan jo både få en ring i næsen og alt muligt andet, Er du meget gammeldags, Gert? tror jeg. Nej. Hvad hedder din mand? Ej, Gert, det spørger man ikke om. Hun er jo nybegynder på holdet, det spørger man det ikke om. Nå. Jeg har ikke nogen mand. Der bor sammen med hende. Hvad? Det ved jeg ikke. Det er min skyld, det der. Nej, det er bare Gert i en nødskal. Han er meget gammel. Han bliver vel god igen. Nå, men hvor lang tid har I været sammen? Sådan 4-5 år, tror jeg. Jeg har ikke så meget styr på sådan noget. Så du er, altså, hvornår blev du sprængt ud fra skabet? Det kan jeg ikke huske. Jeg tror, det var mine unge dage. Men du er da stadig meget ung. Ja. Det skal jeg jo sige. Gert, kommer du ikke og spiser? Nej. Hold da op. Det skal du ikke have dig af. Sådan. Han bliver god igen. Han har jo også 4 børn at passe på, altså det må også være stressende i hans hverdag. Ja, det er Altså han har haft så travlt her på det sidste, altså det er helt vildt, altså det var gået fuldstændig amok med de børn der, det var helt vildt. This is the end.